Det var altså, it's been a while med Stained. Nej, det passer ikke. For vi spiller ikke lortemusik på Vicente. Nej, det gør vi ikke, det gør vi sgu ikke. Rune, vi er blevet spurgt, om vi kan komme med nogle fede bud til, hvad der skal ske på Rosseren 2017. Jeg snakker selvfølgelig om Roskilde Festival. Ja. Hvad for en bud vil du gerne? Jeg vil gerne byde ind med den danske Bissebasse. Han kalder sig Bisse. Han spillede godt nok på festivalen sidste år, men der spillede han over på Gloria. Og der var ret lang kø. Så det betyder, at der var altså ret mange, der missede Bisse. Så jeg synes, han skal have chancen en gang til. Ja. Og så udsender han jo... Altså, han er jo en flittig herre, der udsendte tre albums sidste år. Og så kommer der et album, der hedder Højlandet her i oktober, der virkelig lyder lovende. Så Bisse byder jeg på. Ja, og det skal man ikke misse. Nej. Så kan man måske om, kisse om... misse til Bisse. Prøv at høre, det er som om, vi er i radioen hele tiden. Jeg fatter ikke disse. Jeg kunne godt prøve at spørge mig. Det kan være, man kan få noget fisse. Prøv lige at spørge mig. Hvad vil du gerne se, Jacob? Jamen, jeg vil gerne se Nick Cave. Nick Cave? And the Bad Seeds. Yes. Og det er fordi, at Nick Cave and the Bad Seeds har lavet et af årets album allerede. De udgav det for nylig. Det hedder Skeleton Tree, og det er sådan en ode til Nick Caves afdøde søn, der døde alt for ung her for et par år siden. 15 år gammel, faldt ud over en klippe i Brighton, og jeg tror, at det kunne være en meget rørende koncert, og fordi jeg en af de bedste koncertoplevelser, jeg nogensinde har haft, det var Nick Cave i Falconer-salen i 2014, og jeg har kun set den mand en gang før, og nu vil jeg fandme gerne se ham igen. Undskyld, jeg banner. Godt bud, mand. Ja, fedt. Jeg vil også rigtig gerne se ham igen. Ja. Skal vi komme med et fælles bud? Ja, det synes jeg. Skal vi sige det samtidig? Okay. 3, 2, 1. Radiohead. Du skal forklare. Fordi at jeg har aldrig set dem live. Men det har jeg heller ikke. Nej. Jeg ved ikke, hvad der foregår. Jeg vi kan ikke sidde i P6 og lukke lort ud, og så ikke have set Radiohead. Nej. Det er et krav for, at man kan sidde og lukke lort ud i den ret. Det er det altså. Og det er for dårligt. Ja, og så er de udsendt et fremragende album. Og ja. Moonshaped Pude. Og de kom ikke nemlig i år på Roskilde, og det er også for dårligt. Men nu kan Roskilde simpelthen rette op på det ved at booke dem i år, fordi de tager på turné i 2017. Så kommer man lige forbi Rosseren. Ja. Tom York med de dovne øje. Nu valser du lige ind på den scene. Spiller røven ud af bukserne. Sætter jackstikket. Lige i hjertet, du. Sætter benet op. På monitoren. Og kommer ud over scenekanten.